Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne mobiltaske fra Octopus. Her har vi fat i en rigtig lækker taske i olieret skind. Meget fed armegrøn farve, sådan en lys armegrøn farve. Tasken her åbnes med magnetlukning her, lige til at putte telefonen ned. Og den kan sagtens rumme en iPhone med cover, og vil også tage en anden smartphone. Lukker igen. Den har en lang rem på, man kan klikke den af. Og simpelthen bare bruge tasken med sin telefon i en anden taske. Ellers regulerer man skulderremmen, så man tager den i den længde, man vil have. Op over hovedet og så afsted. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.